Tusind tak for ordet. Og det er mig en meget stor glæde og ære at få lov til lige om lidt at åbne et af de meget værdsatte indslag i Randersugen. Randersugen er jo fantastisk. Tænk så, at vi i vores kommune, i vores fællesskab, rent faktisk har en stor fest om 9-10 dage, som er brugerdrevet. Hvor frivillige, stærke frivillige, laver store og små engagementer, foreninger, virksomheder, alle mulige, og er rent faktisk er med til at skabe en fortælling omkring vores fællesskab her i Randers. Og den her udstilling er jo del af fortællingen om frie og fabulerende, hvor vi viser det frem, som vi kan. Også på sådan en måde, at rent faktisk kan jeg også se også i programmet, som jeg også gerne vil slå et slag for, det er en ret købes lige der. Og jeg får 1% af bare hovedet. Hvor vi kan se, at det er noget, som man har opdaget over hele landet. Og både Randersugen og sådan en censurfri udstilling er startet lige i små. Men jeg er også et eksempel på, hvordan gode initiativer kan vokse sig store, når der er nogen frivillige, der rent faktisk driver det. Ja, den allerførste censurfri udstilling for 28 år siden, det var en lille flok lokale kunstnere. Og prøv at se, hvor det er, vi står i dag. Jeg håber, I lige om lidt vil gå rundt og glædes, undre os. Det er også det der kunst, ideen med kunst. Glædes, undre os, tænker, det er ikke lige mig, der siger, nej, det der, det skal jeg med hjem. Men det er jo det der hele kunstens idé, at man også bliver udfordret på sig selv og på nogle af sine tanker. Så det synes jeg, I skal gå rundt og gøre. Og jeg har noget lidt punkt. Jeg kan ikke forestille mig, at vi ikke har en Randersugen. Og jeg kan heller ikke forestille mig, at vi har en Randersugen uden censurfri. Så det var egentlig også bare en opfordring til alle de frivillige om, vi glæder os faktisk også allerede til næste år, hvor vi så skal stå og igen. Og så til kunstnerne. Jeres udstilling er jo fantastisk. Der er brugt mange forskellige materialer. Og det har jeg jo sagt lidt om før. Men jeg går rundt, og det kan også være, at I kan blive inspireret af hinanden som kunstner. Det er ikke sikkert, at dem fra Dragøer har tidligere snakket med dem fra Randers, og dem fra Randers tidligere har snakket med dem fra Frederikshavn. Så det er også god mulighed til at blive inspireret af hinanden. Så herfra skal der også lyde en meget, meget, meget stor tak til de frivillige, der sikrer, at det her det kan lade sig gøre år efter år. Og endnu en gang, velkommen til den censurfri. Det er bliver en god dag. I er et meget væsentligt indslag i Randers. Så her vil jeg erklære udstillingen for åbent, men inden vi så kaster os rundt, så skal vi også lige høre noget på Rømmer Sejl, Gospel Rådet. Så endnu en gang, tak for udstillingen af hermed åbent.